This is the first day in the morgenrøv. Now I'm gonna open this morgenrøv. Let's go. Nej. Det er pølsemad. Er nogen, der gerne have? Ej, nej, den er helt mørk. Må jeg lige tage på den? Lad os lige tage dag 1. Se, det er dag 1. 12 stille. Day 1. Start. Nej, perfekt. Godt, nu tjekker vi det andet. Let's look. Dag 1. Nej. Den ramte min telefon! Et touch min telefon. Nå, altså jeg prøver at tage lidt. Nej, prøv lige at se min. Prøv lige at se min. Anna. Jeg skal lige zoome ind på 1000. Den kommer ikke op. Den kommer ikke op. Anna, se her. Rødt på det. Anna, kom nu bare. Kom. Kom nu, Anna. Okay, ved du. Der hvor vi tjekker på den. Hey. Så stop nu for helvede. Vi skal også lide den her. We are heading in the milk nu. This milk is already a little bit milky. Så zoom fucking ud. Ej, der er lige blevet farvet, piger. Vi skulle fucking lige være Ja. Godt. Now we are prøving and open it. Nej, jeg tror, den gik i stykker. Isse, du kunne også have Den er åben. Ja. Jeg tror ikke... Nej, jeg skal lige se. Hvad er klokken? Pia, hvad er klokken? Det er så morgen, Hvad er klokken? This is det, vi har rodet indtil videre. Jeg bliver hentet om 7 minutter, piger. Det er en hest. Nej, det er det ikke engang. Vent lige. Du skal lige finde det. Ej, Sådan der. Og nu lukker vi den, og så sender vi... Okay, vi vender tilbage i morgen. Anna, det Ses!